Yes, man kan også se på prisen i en udbuds-efterspørgselskurve, hvor at man kan se, at der hvor at udbudskurven og efterspørgselskurven de krydser hinanden, det er ligesom den pris, som man mener, at sælger og kunde er blevet enige om. Og hvis vi tager udgangspunkt i det her, så mener vi, at det er umiddelbart den ideelle. Men hvis nu for eksempel sælgeren vælger at ændre prisen, så prisen skal være højere, det vil sige, at prisen bliver det der stykke højere, så bliver mængden til gengæld også, så bliver der solgt det mindre af varen. Det kan også gå den anden vej, hvis nu sælgeren vælger at sænke prisen fra X til Y, så vælger den også at blive ændret hernede fra det der stykke til det der stykke. Så dermed kan man se, at prisen og mængden, det er, og udbud og efterspørgsel, det er ligesom afhængige af hinanden og påvirker hinanden. Man kan også se på elasticiteten af en vare, som på hvordan at prisændringerne de ligesom påvirker. Fordi at har man en meget stejl efterspørgselskurve, så vil det gøre, at selvom at prisændringen den er stor, så vil mængdeændringen for eksempel ikke være så stor. Det vil sige, at der er nogle varer, hvor at selvom at leverandøren han vælger at hæve prisen helt vildt, så har folk brug for den her vare her, og ergo så bliver folk ved med at købe den. Det modsatte kan ske herovre, hvor at hvis sælgeren han vælger at ændre prisen en lille smule, så vil der til gengæld være en stor mængde ændring hernede i, hvor mange der vil købe den her vare her. Så herved kan man se, at man ligesom kan dele de her to op i to forskellige måder, at varer de kan prissættes på, og hvordan en lille ændring nogle gange kan gøre meget, hvorimod at i andre tilfælde, så kan det ikke gøre ret meget.